Hvis mor og far de ser rolig nu, og uden at fremme 0,2. Der var en gris nede med det, og med hun var nede med det. Hej sammen, og velkommen til Islænder Tøltræset, og vi har rigtig mange her, og ja, håber I vil se med. Hver gang hun skal sove tidligere på morgenen, lister ud af havelån, hun går altid
Med i denne video. Jeg håber, I kunne lide videoen, og jeg håber, I kan tilgive mig for. Ja. Ja, jeg håber, I kan tilgive mig. Men ja. Hej hej.